Mit navn er Celine Munoz, og jeg danser koreograf og har sådan set skabt forestillinger, siden jeg var 9 år gammel. Jeg startede, da jeg var 4 år, til klassisk ballet hos Annette Schaufuss her i Danmark. Og da jeg var 7, startede jeg til flamingo og rykkede ligesom igennem mange forskellige stilarter. Og tog til Spanien, da jeg var 14 år, og kom ind på Det Kongelige Konservatorium der. Og tog alle de klassiske spanske dans, plus flamingo, plus moderne dans, og klassisk ballet også. Så det er ligesom, jeg har været rundt i mange forskellige stilarter, og stadigvæk, tager stadigvæk klasser i mange forskellige stilarter, for at blive ved med ligesom at dygtiggøre mig. Og det er, ja, det er fantastisk ligesom at kunne komme til at undervise her på Savary Academy, fordi det ligesom er for alle performer, så det er ikke kun til dansere, men også for skuespillere og for sangere, fordi det er en teknik. Jeg kommer til at arbejde med to forskellige stilarter, altså flamingoen, hvor det er mere ja, udtrykket og karakteren og det rytmiske i det. Og der behøver du heller ikke at have en baggrund i flamingoen eller et kendskab til flamingoen. Der kan du sagtens komme ind udefra og ikke kende noget til det. Og så kommer jeg til at arbejde med et mere contemporary, moderne udtryk, og vi kommer til at arbejde med en teknik, jeg har skabt igennem årene, som der starter med alle ledene, hvor vi virkelig arbejder alle de små muskler og får en bevidsthed omkring de små led og de store led, og får et godt flow i bevægelsen, når vi kommer til at sætte det sammen, fordi du får en god bevidsthed omkring din vejrtrækning, din led. Og det er igen også til alle kunstnere. Altså det er ikke kun for dansere. Og det bliver også, vi kommer til at arbejde med koreografi også. Og jeg kommer til at bruge, jeg lægger meget min undervisning på musik, så vi kommer til at bruge en masse spændende musik, der jeg har samlet sammen igennem tiden. Så det er. Jeg kommer til at undervise på sommerkurserne, hvor jeg har en 2 ugers tid, hvor jeg ligesom kan arbejde med en masse forskellige mennesker, der bare kan komme ind og tage løse klasser. Og så kommer jeg til at undervise også på den 1-årige uddannelse, hvor jeg så kommer til at arbejde med de nye spændende performere, der er kommet ind på akademiet. Så det bliver ret spændende at se forskellen også, og se en masse mennesker samlet på det her fantastiske åbne sted. Så det bliver godt.